Mobil betalingsservice er en nyhed, der gør betaling af regninger en hel del nemmere. Det eneste du skal gøre er at scanne en QR-kode med din mobil eller tablet for at tilmelde regninger til betaling. Du kan bruge en QR-scanner fra betalingsservice eller en hvilken som helst anden QR-scanner. Og fordi QR-koden indeholder oplysninger om din betaling, skal du kun indtaste dit CPR-nummer og dit kontonummer. Når du trykker tilmeld, sendes din betaling til godkendelse hos din bank. Og så snart din betaling er godkendt, kan du få en kvittering med sms eller e-mail. Du kan møde mobil betalingsservice mange steder. På regninger, i annoncer, i butikker og på gaden. Mobil betalingsservice, så bliver det ikke nemmere at betale regninger.